Når vi skal sætte ædelsten, oftest diamanter i smykker, så er der forskellige teknikker til, hvordan stenene kan sidde i smykket og blive holdt fast. Det er det, vi kalder fatarbejde. Og fatarbejde, det er noget af det mest avancerede arbejde i guldsmedfaget. Det er rigtig, rigtig svært at lave det perfekt, og der skal mange års træning til. Der skal det rigtige udstyr til, og når det er lavet rigtigt, så spiller det bare, og det er rigtig, rigtig flot, og det løfter smykkerne op på et meget højt niveau. Det arbejde, det laver vi her på værkstedet. Vi har to rigtig dygtige fattere, som bruger meget af deres tid på at sidde og sætte ædelsten fast. Her kan vi se, hvordan at man borer ned i metallet og skærer i metallet og skaber nogle små greb, som bliver skubbet ind over stenene. Men vi skal tænke på, at man arbejder ned i altså mange af de små stener helt nede omkring en millimeter. Og alligevel skal man kunne lave fire små bitte greb, der holder ind over stenen uden at skjule stenen.